Anna? Altså, hvor er dine forældre henne? Du kan selvfølgelig ikke huske mig. Ibrahim. Hvad er du alene? Altså, jeg trænger bare til lidt ro. Ja. Du er i gang med din eksamen nu her, ikke? Jo. Jo, det er. Hvor ved du det fra? Jeg slår græs for din mor og far. Så ja, vi taler sammen. Ja, altså, jeg har læsefag. Så jeg tænker, jeg kunne tage herop og læse lidt. Selvfølgelig. Godt så. Altså, hvis du har brug for noget, så bor jeg lige heroppe. Der er frisk kaffe, hvis det skulle være, og ved dine forældre godt, du er her. Men de ved da godt. Ja, det gik nok bare lidt hurtigt for dem. Ja, selvfølgelig. Det kan ske. Men hvis du har brug for noget, så banker du bare på. Okay? Du forstyrrer ikke. Tak for det. Ja, selvfølgelig. Nej, altså den er konge jo. Hey. Cecilie, hvad fanden foregår der? Nå, ja. Undskyld, det er fordi, jeg hørte, at du var taget herop, eller sådan, at din mor, hun ringede til min mor. Eller, og så, men det er også, det er lige meget, fordi jeg vil bare ikke have, at du skulle være alene. Så du inviterede hele klassen ind i mit sommerhus? Det er 5. Men det kan du ikke, Cecilie. Jeg har jo prøvet at ringe til dig flere gange. Men du skal ikke blande dig med, at jeg er alene. Nej. Undskyld.
det er sygt besværligt at komme herop med bus. Og Magnus, han kunne låne en bil. Og så tænkte jeg, at vi kunne have en uge sammen. Bare os to. Bare os to. Ja, de andre de tager hjem i morgen, og så kan vi have en uge, hvor vi bare hyggede og læste lidt. Fuck dig. Ja. Sorry. Okay. Okay, så skal jeg også have en øl. Har du hørt? Med jo. Hej. Værsgo. Skål, skål. Skal vi alle sammen? Vi skal bare igennem det. Og vi skal bare huge på, og så skal vi bare... Okay, for helvede. Godmorgen, Anna. Godmorgen. Du burde nok stå op nu. De andre, de er kørt for et stykke tid siden, faktisk. Hvorfor vækkede I mig ikke for at sige farvel? Det gjorde vi også. Og du sagde også farvel. Nej. Hej igen. Har du ryddet op? Ja. Vil du have mælk til kaffen? Jeg har købt havre. Nej, tak. Altså, hvornår har du købt ind? Det har jeg ikke gjort. Jeg havde nogle ting med. Det var ikke det helt store. Det var godt, jeg kom. Du havde ikke taget noget med selv. Der er også mad. Nu er du sød nok, hva'? Stop. Øh. Jeg var ude at løbe i morges. Jeg synes egentlig, jeg har sindssygt flot heroppe. Anna. Har du løbet? Ja. Hey, kan vi ikke sætte en film på eller noget? Jo. Men skal du ikke have morgenmad? Okay, så du skal bare sidde og stirre ned i en skærm og ikke snakke til mig, eller hvad? Nej, Anna. Jeg er lige i et sindssygt godt flow lige nu. Så kan vi sætte en film på senere eller sådan noget. Okay. Altså du skal vel også til at få læst lidt?
Du må godt låne mine noter, hvis det er. Det skal jeg da nok selv holde styr på. Okay. Det var ikke sådan, jeg mente det. Det sagde jeg det heller ikke. Men er du sur? Nej. Jeg vil jo bare gerne hjælpe dig. Cecilie, jeg har ikke bedt om din fucking hjælp. Nej, men det burde du måske. Fuck dig. Ja, det var ikke sådan, jeg mente det. Eller det var ikke... Nej, seriøst, fuck dig. Jeg kom sådan set for at være alene, ikke? Men jeg vil bare gerne have, at du har det godt. Fint. Jeg har det fucking fremragende. Du må godt smutte hjem nu. Hold nu op. Hold nu op, Anna. Anna. Anna, lad nu være. Anna? Er du okay? Det må være. Er du okay? Du skal ikke sige noget til mine forældre. Jeg har jo heller ikke tænkt mig vel. Hey, Anna, kom. Kan du ikke lige sætte dig ned? Ja. Drik noget vand. Anna, hvad foregår der? Vi holdt fest i går. Ja, det hørte jeg godt. Ja. Undskyld. Jeg blev sur på min ven. Okay. Og hvad med hende? Hvordan har hun det? Det ved jeg ikke. Jeg er også ligeglad. Er hun en ven? Eller er du ligeglad? Hey. Hej. Undskyld. Du skal stoppe. Du skal stoppe med at forsvinde. Ja. Kan jeg hjælpe mig? Okay. Så. Der er også vin. Økologisk. Der er taget med. Vil du have noget? Ja, det er jo blevet rigtig godt, det her. Hvad? Smag på det. Ja, skal Vellykket med bedre. Jeg vil Ja. virkelig gerne med forberedt af 10. Kan du godt huske dengang i første G, hvor at, Det gik da meget godt. Du behøver jo heller ikke at læse, hvis du har så højt stik i forvejen. der kan jo altid ske et eller andet. Samfundsfag, ikke? Susanne. Og så var det, at... det var der, jo, det var derfor, jeg fik taget. Okay. Altså, Det kan man ikke. Det kan man ikke bare gøre.
Ja, det bliver det også lidt fjollet, ikke? Er det bare sjov? Jo. Hvad er det her? Vi hygger. Vi hygger. Ja. Det er jo sjovt, ikke? Vi skal vi læse. Er det alt? Er det alt, du kan synes om noget, at enten så er det sjovt, eller så er det ikke sjovt? Jamen, altså, undskyld. Hvad vil du have, jeg skal sige? At det er ikke sjovt. Det er overhovedet ikke sjovt. Det er i hvert fald ikke, det er ikke for sjov. Eller hvad man siger. Men det kan jeg ikke. Hvad? Hvad kan du ikke? Cecilie, du er jo... Er du ikke bare frustreret, tror du? Jeg er ikke fucking frustreret. Jo, måske er jeg frustreret over, hvor fucking nederen du er lige nu. Ej, Cecilie, hold nu op. Hvad er der med dig? Har du overhovedet en interesse for noget som helst? Du forsvinder i flere timer, uden at jeg kan få fat på dig. Hvad er det, jeg skal tro om dig? Hvad? Er du okay? Er du okay? Fuck dig, Anna. Fuck dig. Jeg er i konstant tvivl, om jeg bør ringe efter hjælp til dig. Jeg er bange. Jeg var væk i et par timer. Du tog væk hjemmefra, uden at sige noget til nogen. Jeg blev nødt til at ringe til din mor for at finde ud af, hvor fuck du var blevet af. Og hun var lige så bekymret, som jeg er. Du ved, hvordan min mor hun er. Ja, jeg gør. Fordi jeg kender dig, og jeg kender din familie. Jeg er også bekymret, Anna. Og lad være med at sidde der, og lad som om, at du ikke har givet mig en god fucking grund til at være det. Jeg har det fint nu. Cecilie, det er ikke noget, du kan hjælpe mig med. Det... Der er ikke noget, Cecilie. Cecilie, stop! Det er ikke godt at være alene. Du kan ikke frelægge dig ansvaret over for andre. Og du kan ikke frelægge dem deres ansvar over for dig. Altså, jeg tror ikke, man kan være et menneske uden... Det er ikke fair. Det er overhovedet ikke fair. Men du har ikke noget valg. Du kan ikke... Du er her nu. Jeg ved ikke, hvordan du har det med det, men du kan ikke gøre det alene. Jeg tror, at jeg har det godt.